Yes, klokken er 11 nu. Jeg er nået til episode 22 med Netflix, men det handler den her video ikke om. Tænk mig at smøre to stykker med leverpostej og syltede gurker og så. Der er gået cook i mit upload. Jeg har lavet 15 danske videoer med det der Trucker Universe, og så har jeg lige glemt, de var nok på 4 GB hver jo. 4 gange 15 er 60 GB. Sådan noget 50-60 GB plus to andre. Jeg har været bader, så min Ukraine-video. Og så er jeg altså gået og uploadet 12-14 og sådan nogle net. Jeg sidder og ligger og ser Netflix hele eftermiddagen og aftenen kl. 11. Fordi jeg kan ikke komme til, og jeg vil have været online og spille den trup her videre. Jeg har også to gamevideoer, så det er jo helt hul i hovedet. Yes, men lad os lave to leverpostejmadder med noget tomat på. I stedet for at begynde at lave milkshake og sådan noget her. Jeg har lige spist en banan også. Og det var så, hvad jeg lavede lørdag aften her. Jeg ventede på det uploadet færdigt, så lavede jeg 15 videoer. Jeg ventede på 15 videoer. Jeg skulle uploade færdigt, så lavede jeg lige 15 videoer til oven. Så jeg har lavet et folder, jeg har kopieret ud. Jeg vil lige, når jeg er færdig med den video, vil jeg lige kopiere det ud. Så skal jeg lave en notes. Fordi det når altså ikke at blive færdig. Og plukke det ud af, så tænk på, at vi skulle finde en bolle. Det var der. Lad os tage en op til i morgen. Der er rugbrød nok, der skal rugbrød op og fryse næste gang. Så hvis jeg er lidt sulten, jamen, så skal jeg bare tage min mad i en bolle og så. Så skal jeg jo ikke spise chips og pisk og så. Så jeg har på spist for meget de sidste 2 dage. I forhold til at jeg skal være på diæt og så, men der er jo lang tid til at jeg skal veje mig. Så. Ej, man burde kun spise en pose chips en gang imellem, og så holde sin vægt under 90 kilo. Altså, jeg er stadig tæt på 100 kilo. Så når jeg lå ned på 93 kilo, så har jeg tabt mig 40 kilo. 40 kilo, det er så meget, så lad mig bare prøve at komme derned, så har jeg i hvert fald tabt mig 40. 40 kilo er altså meget, men det er altså 93 kilo, er altså også mange kilo på vej. Hvis man er 3-4-5 kilo, så er man altså stadig overvægtig. Man er selvfølgelig ikke 133, så det er i hvert fald skal mere ned i vægt i hvert fald. Der var nogle af de tomater, der ikke var sådan helt friske, synes jeg, så lad os bare bruge nogle af dem. Lad os bruge så mange af dem nu. De der små tomater der, de holder sig ikke lige så godt som de store. De bliver sådan hurtigt sådan lidt stødt og smattet, så er der nogle af dem. Men det er jo så forskelligt fra pakke til pakke. Lad os putte en masse på. Så mange der kan være. Der kan være 2 på hver række. Der kan være 6 på, tror jeg. Men det er fordi, jeg kørt Truck Simulator, jeg har spillet en Trucker Universe det der, så jeg ikke har set så meget Netflix i lang tid jo. Det er heller ikke meningen, at jeg skal ligge og kigge på Netflix hele dagen, så jeg kan finde på noget andet at lave, så er det godt nok. Der er nogle af dem ikke så lidt smattet. Jeg har spist de smager ikke så godt, dem der er sådan lidt skadede. Ja, friske har lige fået dem jo. Nu skal jeg nys.
Så kom det med også på video også. Det er sådan nogen, som står op, og de klipper sådan noget ud af videoen, og så bruger de et tabu. Så vil de lave sådan en video, hvor jeg nyser og putter hiphop musik på, eller noget nonsense. Så det gør folk. De bruger alt det video, man laver til klip og tage muligt andet, jo. For at chikanere en eller sådan. Jeg er godt klar over, at der er 3-4 YouTube-kanaler, der bruger mit eget video til at klippe og lave alt muligt åndssvagt klip om mig. Det er godt klar. Det er ikke noget, jeg sådan går ind og kigger på. Så man må få mand, hvad YouTube kan til. Jeg tror ikke, altså det er ikke lovligt. Ifølge YouTube må du ikke lave YouTube-kanaler, som målrettet til at signere en enkelt navngivende person. Men må ikke lave en YouTube-kanal, der bare sådan målrettes er for at chikanere en eller anden person, jo. Men det er jo fordi, der er så mange millioner, der er jo så mange millioner YouTube-kanaler. De lukker jo først sådan rigtig ned, hvis folk rigtig brokker sig, politikere og sådan. Der har været nogle YouTube-kanaler, hvor folk har generet dyr og sådan noget. De har dyr i bur og sådan noget. De har puttet mad hen til dem, så de ikke kunne nå dem og sådan noget. Sådan nogle ting. Så må være på YouTube, jeg har ikke kigget på sådan noget. Jeg har ikke set sådan nogle videoer, jeg har ikke lyst til at se det, men dem har YouTube lukket ned som kanaler. Men jeg vil være træt, så jeg har bare lige lavet det video her. Så vil jeg tilbage og se Netflix. Men jeg har tømt hukommelseskortet en gang. Der var 8 Netflix videoer, tror jeg det var. Så der er en meget voldsom mængde video at lave. Det er også ikke normalt, jeg var klar over, jeg kan godt se det. Så med mit liv er det ikke særlig normalt. S14, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Der er 7, 14. Der er 8, 14 til 21, det er 8. Jeg lige skrive ned 14 til 21. Prøv bare min næse, så er der 4 mere der end Netflix. Jeg begynder ikke at uploade det her før jeg bliver der uploadet færdigt. Video fra i eftermiddag, jeg har været badet, den er på 58%. Og min Rusland invaderer Ukraine video er på 48%, den når jeg ikke at komme online for. Men det er 3 og 4 der, af de der 15 danske, den ene er på 99%, og den anden er 94%. De er færdige lige om lidt. Det er så del 3 og 4. Del 5 er på 84,
Men 6 er på 36, de når så nok ikke inden midnat med det. Når der er noget, der bliver færdigt, så går det nok sådan lidt hurtigere. Så jeg må ikke begynde, jeg må ikke lægge mere op nu. Altså det er jo hurtigere at uploade en stor video på 60, eller skal have 15 videoer, som er 60 i det hele, så har det længere tid. Og uploade 15 forskellige videoer på 60, end en stor gennemvideo. Det er nok det, der er sket. Hvis man har 15 store videoer at uploade, de kommer altså ikke hurtigt online, man putter dem på alle gange, alle på en gang 15 nu. Det er bedre at uploade en eller to gange. Men det er fordi, jeg bare gerne vil have det online og videre. Kom videre og hvad er nu så at lave det? Så jeg skulle nok have haft sådan en dobbelt internet, en internetforbindelse jeg uploader på. Og så en jeg spiller på. Nej, der er sådan et mobilselskab, de har sådan et mobil bredbånds internet abonnement. Men hvis det ikke er 500 kroner om måneden, så er det maks 1000 gigabyte, så. Med mit andet internet, der stiger vist 20 kroner om måneden. Så det er vist også op på, næsten nu op på 300 om måneden, eller lidt over 300, tror jeg. Der er ikke så stor forskel på 300 eller andet og 500, men det er så lige nu, og så skal man lige, hvis det er 180 kroner mere om måneden, og så skal man lige gange det med 3, det er 600 kroner mere om måneden, ja. Nej, 600 mere i kvartalet, så det skal jeg altså ikke lige nu i hvert fald. Og jeg skal jo ikke sidde og uploade 30 videoer hver dag, det er jo helt hul i hovedet. Og det er så min lørdag, jeg må bare fortsætte med at kigge på det der Netflix Star Trek. Jeg kan godt lide den der Star Trek. Det er meningen, når jeg går i gang med en serie. Jeg har ikke set andet Netflix, siden jeg gik i gang med den der. Det er hele min idé med den Netflix video der. Når jeg går i gang med sin serie, så får jeg ser den altså færdig. Jeg har altså 100 serier, eller så mange, rigtig mange, som jeg har lige startet og helt færdig på min liste. For det så ser man lige 3-4 episoder, så kommer der noget nyt spændende hver uge. Så ser man lige et par episoder, så kommer man lige tanken, når jeg lige vil se noget andet. Så får man ikke set, se mig lige videre på noget andet, når man lige har set på, og så glemmer man at se videre på den. Men indtil var lige på den, hvor man ved at se. Så endnu til sidst, man har 100 forskellige sager, man ikke er blevet færdig med. Så jeg vil godt se nogle af de der videoer. Næppe, jeg har også set den hele. Hvis man vil se nogle serier, som jeg har set det hele, og jeg har også set den der The 100. Så muligvis er kommet en ny sæson til. Jeg har så ikke lige fået skrevet med mange sæsoner og sådan noget. Men det plejer nogle gange på Netflix, så de der episoder, man har set, de er røde. Det er bare ikke sådan, var det forsvandt så på et tidspunkt, så kan jeg jo ikke finde ud af, hvad jeg har set jo. Så har jeg jo ikke en chance.
Nej, der er sådan en rød bjælkeorder på de der episoder, man har set. Så markerer de, man har set, når der kommer sådan en rød bjælke ned under. Så kan jeg jo se, om der kommer nogle nye episoder eller nye sæsoner så. Det var så min lørdag aften, jeg tror det er 6. august og så. Så er der en lang måned nu, skal lige have noget og lad os drikke noget vand så. Oh, det er altså også lang video nu, den her video er altså to dele nu.